Jeg vil gerne have lov til at udtrykke min tak for et flot samarbejde og for en excellent rapport til fru Kolarska-Bobinska. En rapport, som i dag her i parlamentet blev gjort endnu bedre, end den var i forvejen, ved at et flertal i parlamentet tog stilling til, at vi i Europa bør gå fra en målsætning på en CO2-reduktion på 20% op til 30%. Det er forudsætningen for, at vi kan blive pionerer og ikke alene på miljøområdet skabe en evolution, men også sikre, at vi bliver konkurrencedygtige inden for grøn miljøteknologi, og således sikre både job, økonomi og miljø på samme tid, finde simultane svar på de store udfordringer, vi står overfor i Europa. Det var en god dag for Europa med den afstemning i dag. Tak, herr formand.